Anders Morgenthaler og jeg, vi har lavet en ny film. Den hedder Mugge og Vejfesten, og vi er rigtig spændte på, hvad folk synes om den. Så jeg har fået en af mine gamle bekendte til at komme ind og se den og fortælle, hvad han synes. Han står lige her. Hej, Dolph. Dag, Wulf. Når man ser på dig, Wulf, så tænker man, ham der, han har potentiale. Han kunne da sagtens stå på gaden og sælge hus forbi. Dolph, hvad er det, du laver? Dolph leger en populær leg, der hedder Fortorvsflisen af Greta Thunberg. Sådan! Tag den! Kender du Thunberg? Et mopset svensk barn, der vil sige hvad som helst for at pjekke fra skole. Okay, kom. Så går vi ind. Lyn hurtigt op som en ninja. Ingen så noget. Faktum. Okay, nu begynder Mugge og Vejfesten. Hvem er Mugge? Det er en rigtig glad 10-årig dreng med lille hår. Lige derovre, der bor jeg og vores naboer, det er familien Skovlykke, de papirer i lige nu. Bare vent til I møder Henrik. Han er helt skudt af, som man siger. Hey, hvad sker der? Vi er midt i filmen. Jeg skal ud! Jeg skal ud! Hvad er forvirret. Meget, meget forvirret. Hvad er du så forvirret over? Dolph elsker Mugge. Mugge er den bedste dreng, der lever. Jeg elsker ham lige så højt, som jeg elsker Putin, torpedoer, cirkelspark i ansigtet på yogainstruktører og Morten Messers mit syndige frisyrer. Det er jeg simpelthen så begejstret for at høre. Til stille, menneskelige støvmide. Dolph har noget at sige til hele Danmark. I spilder jeres tid. Mugge og Vejfesten er det eneste, danskerne bør bruge deres tid på. Glem alt andet underholdning. Glem alle andre film. Hvad med den der Avengers? Det er århundredets fiasko. I Avengers påstår de, at alle superhelte er med. Det er jo svindel. Hvor var Sylvester Stallone? Hvor var Søren Espersen? Hvor var Volbeat? Hvor var Lars Seier? Hvor var de skønne mandfolk, der spiser på restaurant Flammen 3 gange om ugen? Hvor var de, Wulf? Jamen, der er også tv. Folk elsker at se tv. Danskere, drop tv. Tossekassen er opfundet for at gøre jer helt passive, så eliten kan snyde jer, mens de sidder helt opslugt af, hvad der dog sker i Vild med Dans. Åh nej, Silas Holst danser med en mand. Og hvad så? Silas kan danse med hvad som helst. En mand, et muldyr, en gaffeltruk, et klædeskab fuld af møtrækker. Det er ligegyldigt. Det er bare underholdning. Silas Holst er en robot, bygget for at holde jer distraheret, så I aldrig gør oprør. Ved I være frie, er der kun én ting at gøre. Bang Silas, prop ham ind i et bur og kast entertaineren i den nærmeste sydende vulkan. Drop X-Factor. Det er et show, hvor man leder efter talent. Nu er det lidt i 10 år. Jeg kan det. Det findes ikke. Vær dog lidt nyttig. I leder efter nogle bilnøgler, folk ikke kan finde. Eller en vorse, der er løbet væk. Der er I måske en chance. Hey, Dolph har en idé til, hvad I kan lede efter. Meningen med Thomas Blachmanns karriere. Led efter den, og led efter de øverste knapper i hans skjorte, så man altid lader stå vidt åben. Fordi særlingen har hørt, at hud sælger. Ja, Blachmann, i Paradise Hotel. Du er ikke en 21-årig matas-ekspedient fra Silkeborg, der hedder Sabine Michelle. Du er 89 år gammel. Find en rullekrav. Find en burka. Blachmann, det er på høj tid. Du dækkes helt til. Ja, okay. Så er der jo folk, der er blevet så glade for de der sociale medier. Danskere, I spilder jeres tid. I er på Instagram hele tiden og følger såkaldte rollemodeller, skråstrej assholes. I kigger forblændet ned i telefonen og tænker, oh my god, Christiane Schamburg-Müller har fået et par nye cowboybukser. Det hjælper ikke. Hun har stadig den samme stemme, der som en issyl flænser folks trommehinder og efterlader alle evigt traumatiseret. Yes, sir. Okay. Jeg har bare også hørt, at ham popsangeren Christoffer har en kæreste, som også er sådan en aktiv sillemaus. Sillemaus! Hendes eneste kompetence i hele verden er, at hun ikke er tyk. Andet kan Sillemaus ikke. Sillemaus, hun vil så gerne opmærksomhed. Og det synes jeg, hun skal have fra alverdens snigeskytter. Men Dolph, der er også rigtig mange mennesker, der elsker at lytte til noget god musik. Danskere, drop al musik. I lytter til Kale Dækker som Casey, Gilly og den nuttede narkoman Hugo Helmi. Casey, du er en suspekt horekal, der aldrig bør komme i nærheden af frugtbare lyshårede kvinder. Der er kun én ting at gøre. Tvangssterilisering. Der er ingen vej udenom.
Smid bukserne, Casey, og lad Dolf og en motorsav komme til. Dolf, hvad er ligesom budskabet? Mugge og Vejfesten er det eneste danske underholdning, der er noget værd siden vores deltagelse i Irakkrigen. Punktum. Det er jeg rigtig glad for. Sådan. Stop, Wolf! Det er ikke dig, jeg kan lide. Det er Mugge. Dolf er forvirret. Kærlighed gør Dolf svimmel. Hjælp! Jeg må tænke på noget andet. Jeg leger busken af Pernille Skippers baghoved. Dø, bus! Dø, Pernille Skippers baghoved! Ah!